Savler du stadig? Er du bøvser? Hvad? Ja, fedt det her så. Prøv at se, vi hælder min banan der. Så har jeg en til savleskål. Du skal spise det. Spis det, Nico. Jeg kunne lige ind og hente nogle chipskrummer. Har du stak lige med ham? Ja, hvor du ulækker, Nico. Hallo? Hun blander vandet og sodavand og slik hun har haft ind i munden og chips sammen i en skål, så spiser hun det. Nej, hun gør det seriøst. Jeg filmer det. Hvor er det ulækkert. Jeg troede, de voksne kom op. Hallo, 2 sekunder. De voksne kommer måske. Det smager af lakrids og cola og Sprite sammen. Og snart banan. Hallo? Må du se? Det lugter af bræk. Okay. Jeg vidste ikke, du var hård som en sten. Hvad? Det gør jeg heller ikke. Ej, hvor er det klamt, Nicoline. Ingenting. Er du færdig? Nej, jeg kan ikke få bananen med. Ingenting. Du er hjemmelavet. Lakrids og sodavand. Nej, jeg kan ikke godt høre forskel. Kan du æde den? Du æder den ikke nu. Den smager af puppe. Hvad? Ligesom det her. Ej, fy, Nicoline, hvor du lækker. Dorte, må jeg godt tage noget af din sodavand? Ja. Tak. Jeg skal næsten lige ud og hente noget dårligt sodavand. Nej, du kan drikke din egen. Hvad? Det ved jeg ikke. Okay. 2 sekunder, jeg skal ind og hente en sodavand. Din egen. Jeg har drukket min egen. Du er lækker. Så gå ind og hente den. Du skal ikke bælle det hele. Den bragte jeg under en halv time. Var det den, du var inde og hente noget af? Nej, det var Marie. Og din. Nej, hvor er du klam. Ja. Ja. Okay. Hej. Hvad er det? Ej, fy, Nicoline. Ej, Nicoline, gider du godt se at blive færdig med det der? Det er kraft nu, det er klamt. Du skal ikke spille på min dyne. Det er godt for den under også en gyldbeskål. Jeg gylper på at se. Det er ikke sjovt. Jeg var faktisk ved at kaste op. Er det guld? Nej, det er ikke guld. Det er sodavand. Ej, hvor er du klam. Og det er ikke sjovt.